Men det kan godt være svært at skabe det der bånd. Det er ikke, altså, man, ja, når jeg plejer at skabe et bånd med en borger, så kommer jeg, som den person jeg er, ikke sådan vender nærmest mit navneskilt om, og så er en Katrine, der kommer på arbejde og giver noget af mig selv. Hvor borgeren så også giver det, som han kan, tilbage til mig. Og på den måde, så skaber man en god relation på den ene eller anden måde.